Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på den danske brummebasse i min kanal. Velkommen til. Pæn goddag. Når jeg sidder her og skriver, mailer, besøger internetsider, eller spiller for den sags skyld, og især når jeg spiller, så bliver PC'en her rigtig varm. Og så var det, så jeg sad og scrollede rundt inde på nettet den anden dag, og fik øje på sådan en, jeg kan flippe den op og ned, og så har den nogle forskellige indstillinger og sådan noget. Så tænkte jeg, den kunne da egentlig være smart til min PC, så den kan få noget køling. Selvfølgelig er det ikke en af dem med blæser og fan og sådan noget der, men så er jeg i hvert fald fri for at bruge den løsning, jeg har gang i her, for eksempel. Det synes jeg kunne være meget smart. Så jeg bestilte sådan en. Og regnede egentlig ikke med at skille, det kom fra Kina. Nej, det gjorde jeg faktisk ikke. Men det gjorde det altså åbenbart. Det hedder så en laptop stand. Jeg ser sådan der ud. En laptop stand. Og jeg tænker, at vi tager lige en kigger ind i den. Det var kassen. Ja, det lyder som om der er løs genstande i. Det, indpakningen her, det er filt af en art. Det er filt. Ikke bare en art, men filt. Den ser så sådan der ud. Ja, delvis løs lige der. Men det går nok, det går nok, det går nok. Nå, de kommer baglæns der. Ja, okay. Så det her, det er simpelthen det laveste, den kan være på. Og så lad os bare at flippe den op af stille og roligt. Og den kan så gå helt derop til. Så det er jeg spændt på at se, hvordan det kommer til at fungere for mig. Og så kan jeg så se, at det her, de er ikke så klæbrige, som, ja, som jeg har regnet med, de vil være. Det hjælper der straks på. Piller vi lige sådan en sikring af der. What? Så er der glid, så den mere modstandsdygtig i hvert fald. Det skal der prøves med det wunst. Med til wunster. Væk med den der. På med dem der. Eller, det hedder så ikke. Væk med dem der. Ah, det er en toske-tosk. Lad os se, hvad har vi der? Sådan der, der, der. Jeg tænker, jeg vil have den til at stå der. Og samtidig så er dem her derinde i bunden her. Dem kan du lige væve, hva'? Ej, det er smart. Så griber den PC'en, så flyver den ikke nedad. Hvis det her ikke er modstandsdygtigt nok. Sådan. Ja. Jeg kan godt nok regne med, at den vil være bredere. De har sådan en, der hedder 17 tommer derinde. Ja, fuldstændig korrekt. Vi kunne jo lige starte med at pille alle dem her af. Så det gør vi lige. Ja, det er virkelig nemt, når man ingen negl har. Jeg faldt lige lidt negl over hjørnet. Sådan der. Lad os prøve igen. Se, hvad forskellen det gjorde. Det gjorde faktisk en stor forskel. Er det over hele rundt på gulvet. Nu står den der bare. Okay, det var alligevel lidt imponerende. Det var lidt imponerende. Og den står faktisk rigtig solidt, gør den. Den står solidt. Der er ked af, at jeg kan sige, at Kina for en gang skyld har gjort noget godt. Men det virker meget sådan dingelværksagtigt, når man tager det ud af pakken. Men det er det så åbenbart ikke. Når det først kommer ned på bordet, så er det faktisk rimelig stabilt. Det må jeg nok sige. Jeg sad og tænkte på, dengang jeg fik den der kasse hjem, så tænkte jeg, det er bare det værste immergejl, du har bestilt der, eller jøl eller pangel, eller et eller andet, som ikke er positivt. Altså, det virker ikke, altså, jeg håber, det er lige så, hvad hedder det, at det holder i nogle år i stedet for, fordi det virker dingelværksagtigt. Men når PC'en står der på, så er det faktisk slet ikke så slemt. Og tit og ofte, så har jeg bare den der tanke om, hvor længe holder ting, når de kommer dernede fra. Altså, jeg turde jo knap nok bevæge mig for meget rundt med de lamper, jeg har købt her. Hvorfor ikke det? Jamen fordi jeg synes også, de føles kineagtige i forhold til nogle andre lysstanderlamper, jeg har købt hos en privat ejer. Og hans, de virker lidt mere solid af en eller anden art. Altså, de lamper, jeg har til at stå rundt om, de er lavet med popnitter. Og bare tanken om, at det er popnitter, de er lavet med, det nej. De andre derinde, det er faktisk, jeg kan faktisk skrue og justere på bolde og nogle ting og sager, også selvom de har faktisk samme konstruktion.
så det virker som om, man måske lige har givet en par 100 kroner mere for det. Og det er utroligt, hvad 100 kroner det gør forskel, at det er popnitter, eller om det er decideret bolde og møtrikker. Og det betyder jo meget i den sidste ende. Fordi står du der, og dine popnitter er ved at gå fra hinanden og i stykker og alt sådan noget, så skal du jo til at finde en løsning på, hvordan delen får du selv gjort noget ved det problem der. Hvis det ikke er med popnitter, så kan du jo bare stramme skidtet op og sætte skidtet sammen igen jo. Lad os lige prøve at se, hvis jeg kører den derud. Det er sådan, jeg plejer at sidde og spille på den, mindes jeg. Og nu har jeg så slået de her to op her nede i bunden. Men det der, det er i hvert fald højere, end hvad jeg plejer at have. Så lad os prøve at vende den om. Fordi jeg mener nemlig også, at man kan sætte den på hovedet. Og så er det meningen, at de her små ben her, at dem der, de skulle komme ind i spil. Men det er nok til at holde den med, det tænker jeg nok. Men det kunne også godt agere som ben. Det forestiller jeg mig i hvert fald. Og det er jo sådan cirka den højde, jeg plejer at have den til at stå i, når jeg spiller. Men jeg kan godt se, at den løftes meget fra bordet af. Ej, jeg vil nok være rigtig godt tilfreds med at lige have den op. Sådan er. Og to op. Også det der med, at man kan selv bestemme eller justere den nu, det synes jeg er lidt vildt. Det er jeg ikke vant til. Jeg er vant til, at jeg bare skal finde et eller andet, så den står stabilt. Og så er det det. Så skal vi ikke gøre mere ud af det. Sådan her. Det skis på sådan, jeg vil spille fremover nu. Det glæder jeg mig meget til igen. Og skal ind og spille lidt med gutteren. Ja, det var simpelthen mig. Pakke laptop stand ud. Så det jeg vil sige her, det er bare... Hold den flyvende. Den tager jeg sgu lige om nu. Alt for lang. Hej, hej. Pain Gray. Velkommen til den danske brummebasse, min kanal. Nej. Nej. Det er nej. For helvede.